Og velkommen. Det her det er dagens vlog. Vi er lige stået op. Vi er sådan lige stået op. Klokken, den er, jeg ved ikke hvad. Vi er den er 5 minutter i 9. Ja, 5 minutter i 9. Altså. Vi skal op på tanken nu og have sådan en morgenbrød. Det er jo ikke. Køb noget morgenbrød. Og så senere mener jeg, at vi skal ind til Hillerød. Og så bare gå og ja, chill. Forresten, vi begyndte på Pokémon Go igen, og vi har lige fået en ombyrn. Hun er generation 2 lige er kommet, så peace. Nå. Hvis, når man ikke har noget at lave, så bare spil Pokémon Go. Ses lige om lidt, når vi er tilbage. Ja, hej. Vi er kommet ud, vi er på vej hen til tanken. Vi filmer, når vi er derhen. Vi kunne ikke finde noget morgenmad, så vi tog min mormor og morfar har noget, og vi har bare købt to Activix med to. Så vi kan lige op og betale os. Vi kommer ud fra tanken, vi har købt vores Activates, og Vilas han giver ham dejlige 50 øre i drikkepenge. Så han blev dejligt glad, ikke Vilas? Jo. Ja, peace lige. Vi har fået to kulturer, og så har vi købt nogle æg, og så laver vi scramble æg derhjemme med. Og sådan. Så ses lige om lidt. Og sige hej til YouTube. Hvad sker der, mand? Vi skal i biografen. Vi skal i biografen. Og se alle på træ. Woohoo! Lad os ses lige om lidt, når vi er der. Sådan. Så er vi i biografen. Vi vil faktisk ikke bruge telefoner, så det er lidt dumt det her. Men altså, vi er i biografen. Der kommer biospil lige om lidt. Ja, så fint. Vi skal bare sidde og hygge. Time siden. Sådan var fucking sjov. Vi skal lige ind i biografen. Min mors storebrors film er færdig her 20 minutter, så vi sætter os lige herinde. Og okay, alle sammen, vi er kommet hjem fra bio nu. Endelig så fandt jeg min kasket, så det er meget fedt. Ja, vi ved ikke helt. Vi skal i seng her om en halv times tid. Så det var sådan dagens vlog. Den blev måske ikke så lang, men ses.